Lina, når du sender lyd ned igennem det her rør, så kommer der lydbølger, og der kommer det, der hedder en stående bølge. Og i virkeligheden så lyd, når vi hører lyd, så er det fordi, at der er noget, der rammer vores trommehinder. Og det, der rammer, det er luftens højtryk og lavtryk. Og i det her rør, der er pointen, at der, hvor der er højt tryk i lydbølgen, der kommer der meget ild op, der, hvor der er lavt tryk, lidt ild. Så man kan i virkeligheden se, nogle gange, når du rammer en tone, en særlig tone, som lige passer til det her rørs længde, at lyden er bølger. Man kan se, at ilden laver bølger. Og det er helt tydeligt, at flammerne kan bedst lide de dybest mulige toner. Ja, det er jeg forholdsvis ligeglad med. Det er tavligt at sætte en kvinde til det her. Ja, egentlig. Det, faktisk, det skal vi bruge til at trække tal, ikke? Vi skal have trukket nogle tal. Det kan man bruge med det her rør. Til, men det, som man måske også kan lægge mærke til undervejs, det er, at de lyse toner, de har flammerne, eller de der toppe, tættere på hinanden, altså med kortere bølgelængder, end de dybe toner, hvor der kommer mere luft ud af dem her. Ikke? Men vi kan bruge det til at trække nogle tal med. Ja. Vi har sådan en lille rig. Ja, det er nemlig rigtig fint. Vi placerer 90 stjernekastere ind over ilden her. Og Lina, så handler det jo selvfølgelig om... Så nu skal jeg tænde stjernekaster, det er det, I siger? Så mange som muligt. Ja, så mange stjernekaster som overhovedet muligt. Kan du tænde den der? Nej, den vil jeg ikke. Du må give den lidt mere mad. Den du skal bruge din stemme. Altså, nu er det der, vi er nået til, hvor du skal synge duet med ild. Ja, ikke? Det er klart. Så vi skal have tændt så mange stjernekaster, som vi overhovedet kan. Ja. Der er 90. Du har 30 sekunder til at tænde så mange som muligt, og det er så vores næste tal her i spillet. Okay, ja. I tæller mig ned, ikke? Jo. Så suger jeg lige. Ja, 30 sekunder. 30 sekunder. Ja. 3. 2, 1, værsgo. Der er allerede mange, der er tændt. Ej, var det godt. Det er en helt ny lille aften, vi hører i aften i fuld plade. Det er skønt sang, Lina. Der mangler et par. Ja, derhen. Ja. Hvor lang tid tilbage, Søren? Hvor lang tid tilbage? 20 sekunder. Der er 5 sekunder tilbage. Sådan.